Goddag. Jeg hedder Sabine Jensen, og jeg er naturvejleder. Jeg skal fortælle jer lidt om, hvordan man lokker smådyr til med lys. Og hernede, der har jeg sat tingene op. Jeg har været ude og finde 3 pinde, og æggebakker skal man bruge, og så et stykke af mors hvide lagen. Og så skal man have en lygte. Det er det vigtigste. En god lygte, som kan hænge her. Og så sætter man det selvfølgelig op, mens det er lyst. Og det bedste det er at sætte det et sted, hvor man er tæt på krat, men alligevel er kommet ud i en lysning. Så sætter man det klar, og så venter man bare på, at det bliver mørkt. Og så tænder man lygten her. Så den kommer til at lyse ned. Så vil de små natsommerfugle, de vil sætte sig hernede i æggebakkerne. Og så kan man med et lille glas, så kan man fange dem. Og så kan man se lidt nærmere på dem. Så det er i hvert fald også en god idé. Jeg har sådan en lille planche med om, hvad det er, man kan fange. Her der er nogle af de mest almindelige natsværmer. Og nogle af de største. Prøv at se, hvor fine de er.